stikke mig 200 euro, så kan du begrave armen til albuen i røven på mig, men du skal ikke følge mig. Så er vi kommet ud og skyde Grønland Shooting Range. Han er helt seriøst. Han er fuldstændig på sig, han synes selv, han er mega cool. Nej. For at skylde, jeg var fuld. Det skal aldrig ske igen. Det var ikke min mening, jeg skulle have. Jeg ved godt, det ikke var cool. Jeg lover, at det aldrig sker igen. Vi ses, motherfuckers. Fuck det hele, fuck folk. Jeg ved rigtig lidt om ikke særlig mange. Som hun gerne vil have, gerne vil overleve. Take, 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 take. You break 'em up. When you fucking break 'em up.